Vi plejer at sige, at hver dag havde sin oplevelse. Som for eksempel sådan en. Møde en fremmed sejler midt ude på Atlanterhavet. Efter 4 dage i søen. Vi har alle vendt os til de store dønninger. Og søsøen den var væk. Alle havde det fint. Så møder man sådan en pragtfuld sejler. En franskmand på størrelse med os. Måske et par fod større. Men heldigvis langsommere, så vi i løbet af dagen kunne sejle ham op og få noget film af ham. Prøv at lægge mærke til, hvilken sejlføring han går med. Hvorimod vi har vores biler, og den sætter vi hver gang vinden er under 10 meter. Det højeste vi kom op på, det var omkring 12 meter, og det havde vi rimelig ofte. Men så hævde vi spileren ned, og så gik vi faktisk stadig lige så hurtigt. Den grønne båd, vi så lige før, det var vores egen. Det var Gorm den Gamle, taget midt ude på Atlanterhavet. Ja, der er nogen, der er heldige at få sådan nogle lækre billeder af ens eget skib.